Start. Yes. Håndrejse. Så her, fuld gas. Rigtig godt. Ja, kom. Ja, super. Vi ved. Håndrejse. Kom i sidste her. Ja, vi ved. Godt. Kom så, kom så, kom. Ja, godt. 171. 29,9. Så tænk på, at du har ja. Den der. Rigtig godt. Jeg kommer lige over og tager det. Rigtig. Det er højt sammen. Højt sammen hver gang. Og kør. Og Nikolaj. Ja, super. Du får den før her, Nikolaj. Kom så. Rigtig godt det der. Kom så, Nikolaj. Arbejde. Ja, kom så i sidste her. Ja, kom Nikolaj, vi ved. Rigtig godt. Kom så i sidste. Alt hvad kan her. Og 152. Godt arbejde, godt arbejde. Virkelig, virkelig godt. 30,7. Så er vi halvvejs. Super godt det her. Kører du lidt, eller? Og 16. Godt stil, ja. Ja, det er glimrende. Ja, det er godt, Christian. Super det her. Vi ved. Glimrende. Flot. 9 tilbage. Ja, det er glimrende der. Kom så. Hold den mod, Christian. Rigtig fint. Du er på rekord her. Yes. 167. Godt, Christian. Og flot tid, 27,3. Godt, ja. Alle. En ny standard. Sådan. Godt arbejde, Christian. Rigtig godt. 2, 1, 170. Super. Godt, Christian. Godt her. Ikke mange intervaller tilbage her. Maksimalt hver gang. Ja, kom du fik ikke. Godt det der. Bliv ved. Super, Christian. Godt. Godt det her. Ja, det er rigtig godt. Kom så, Christian. Hele vejen. Bliv ved. Bliv ved. Rigtig godt. Godt, Christian. Kom så. Ja, det er rigtig flot, Christian. 182. Det er flot, Christian. To tilbage. 182 siger du? Ja. Det er rigtig stærkt her, Christian. Rigtig, rigtig flot. Det ser helt perfekt ud. Ja, det er virkelig godt. Det er fejl. Det er en fejl af det her. 10 sekunder. God træning det her. God træning. 5 sekunder. 2, 1, 173. Og Christian her. Det anden sidste interval det her. Det er bare at give en fuld peber. Rigtig godt. Ja, kom igen. Super. Vi ved. Ja, godt Christian. Det ser rigtig godt ud. Gode bevægelser her. Rigtig flot. Sådan. Kom så. Ja, fortsæt her. Sidste. Kom så. 184. Det er rigtig flot, Christian. Det er rigtig, rigtig flot. Fin tid. Sekunden for hvor hurtigt det var. 28,0. 28,0. Super. Og en fin under 30. Så det er lige 2 meter fine.